Tyverialarmen er aktiveret, og indbrudstyve kan nu have frit spil i flere minutter, hvis ingen i nærheden hører alarmen. Men et dansk energiselskab har udviklet et nyt system, hvor husets tyverialarm, røgalarm og energistyring er samlet i én løsning, der kan styres via en smartphone. For eksempel modtager forbrugeren en sms, hvis tyverialarmen går. Det er en boks, man tilslutter internettet, og via den her netforbindelse, så kan den styre hjemmet. Man tilgår systemet via hjemmeside, via telefon, via iPad. Systemet bliver i øjeblikket testet hos 20 brugere i Midtjylland. En af dem er Erling Vendelbo Clemmensen, der har haft installation i 4 måneder. Jamen inden jeg går ud, så taster jeg min kode og slår det til. Og så er det egentlig så simpelt, at så går alarmen i gang. Det vil sige, at mit hus det er sikret. Og det, der er det geniale ved systemet her, synes jeg i hvert fald, det er, at udover at sikre huset, så er det sådan, at jeg faktisk slukker for min standby-forbrug samtidig med. Fordi jeg har nogle kontakter, der sidder rundt omkring, som slukker for det forbrug, der er unødvendigt at have kørende, når jeg ikke er hjemme. Det er energiselskabet, der tilbyder forbrugeren en hjemmeside, og på den måde kan husets apparater styres, selvom man ikke er hjemme. Jeg har faktisk haft behovet, fordi jeg har lavet en aftale med en håndværker, der skulle komme ind. Han har haft en nøgle med, men vi har ikke lige fået ind i vores planer, at vi skulle lade være med at slå alarmen til. Og det kommer jeg i tanke om, efter jeg kører på arbejde, og så var det jo rigtig fedt, at jeg kunne gå ind på hjemmesiden eller tage det via min mobiltelefon, og så slå alarmen fra. Systemet forventes at være klar til forbrugerne i foråret 2012, og til den tid bliver der flere muligheder. Vi har sådan en bevægelsessensor her, der fungerer ligesom en normal tyverialarm bevægelsessensor. Den registrerer, når der kommer en tyv ind, og den aktiverer så alarmen. Men udover at aktivere alarmen, så tager den her også en serie billeder af tyven, som den sender ud, og som du kan se med det samme på din telefon. Du får en besked om, der er gået en alarm hjemme i dit hus, og så kan du se på din telefon, så kan du se et billede af, hvad er det, der foregår i mit hjem. Erling Vendelbo Clemmensen har endnu ikke haft ubudne gæster i sit hus ved Herning, og producenten, der har samlet inspiration fra hele verden, for at sikre, at forbrugerne kan have tillid til installationen. Kan man stole på den tyverialarm, der er? Det kan man godt. Det kan man godt. De lever op til de standarder, som der er i EU, og der bliver også testet på det fra vores leverandørs side. Det er fortsat usikkert, hvad prisen for systemet bliver.